35 graders varme på Rhodos. Det var altså en underlig fornemmelse. De læste, og så det var rigtig hyggeligt, så jeg arbejder på bogen siden, og det er det, vi står med her i dag. Det, jeg gerne vil vinde med bogen, det er egentlig at prøve at bringe juleerindringer videre. Det er fortællinger, sådan som man egentlig til jul kan sidde og lade den ældste i familien fortælle om, hvordan det var, at han eller hun fejrede jul, sådan som man kan bringe erindringerne videre. I bogen er der en masse postkort, postkort fra min samling, og til hver af de her postkort, så er der også en historie til motivet. Der er julevilligheder, det vil sige, det er fra et hæfte, som blev udgivet af en isenkræmmer i byen i 1938, faktisk lige før han måtte lukke forretningen, da han og konen røg ind i en affære, der også betød, at der over på den anden side af gaden i banken måtte skiftes bankdirektør. Han nåede at udgive et hæfte i sådan en svigtmøllestil nærmest, og i den der var nogle vildigheder, som jeg synes var berettigede at få med. Der er også nogle sjove historier i, for eksempel en om en julevifte, som for over 100 år siden kunne købes nede der, hvor Rosen ligger i dag. Jeg ved det fra en artikel i Urevisen fra 1980, hvor den her vifte den omtales som flot af farverne og en rigtig julegave. Bønder i fællesskab, og bladet afhentedes på omgang. Når vi nu nåede hen ad jul, afhentede vi avisen med spændingen. Til købmand Peter Olsen i Nykøbing havde hver år en bestemt og tilbagevendende juleannonce i bladet. Denne bekendtgjorde, at nu var der hjemkommet friske bilbavekastanjer, lakridsrod, græsk samersvin og mørkt og lyst Sankt Kreuz-sukker. Dette var den årlige bestemte tilkendegivelse af, hvor køretøj var skummet hen i rækken af de mange vogne, som var kommet til byen i samme ærne, kom gårdskald med en lille blåmalet vognstige, hvorpå langt siden var malet et velkommen med røde bogstaver, og af denne sten var mor så højtidigt bruger sukkertoppen, kasserne med rosinerne, det kulørte papir osv. Og alene det, at vi var med nede på gæstgivergården og fik kaffe og fine kager med rødt syltetøj. At købe julegaver var ikke på mode dengang. Dog husker jeg engang, far havde taget spenderbukserne på og købte til mor et fransk sjæl, som er til den dag i dag. Til sig selv var han inde hos drejeren og købte en pibe, som denne havde drejet på bestilling, og jeg måtte med op hos den tyske kasketmager, som hed Nikler. Han anbefalede altid sine varer med et den gut gespast, den 4 mark gekostet. Og denne jul overgik vor fatter sig selv i flothed. Han ofrede også penge på det litterære alter, i det han i bogladen, der også var bogbinderi, købte selveste Ulspils historier og en almanak med historier. Jeg husker, at den hed Flinks almanak. Vi var ellers kun vant til nogle små almanakker uden historier. Da vi nu nåede op i købmandsgården, var vognen læsset, og så kørte vi, efter at far endnu en gang havde efterset, om alt var med og intet glemt, om det så var vores store grønmalede anker med brændevin. Vi havde også Mads Røgters tipotter stod med, for som han sagde, han ville dog gerne holde en glæde i sin gård inden året om. Fra den dag, vi havde været i købstaden på indkøb, og dagene til jul, var der travlt overalt i gården.